Nej! Det er tredje gang i dag. Jeg holder det ikke ud. Nå, du er nok ved at pusse liv i dyren. Mund til motormetoden, hva'? Jamen, det er fordi, at det er jo tredje gang, og så er den også helt død. Ved du hvad, du? Jeg kigger hende lige efter i krogene, du. Så er der en op med en, du. Så forstår jeg da bedre, at den er så lam, mand. Der er ingen kværn i. Er der ingen kværn? Er der ingen motor i, mand? Den var for billig. Ja, jeg købte den jo dengang, at de havde skolevitser. Der var de jo billige. Motoren ligger jo bag i, mand. Det er en røvskorber, mand. Nå. Nå, men vi skal alligevel lige hen på værkstedet. Hvad med at få nogle skørter på hende? Skørter? Så jeg får forlænge kofangeren lidt, så du ikke får alt det lort op i undervognen der. Ved du hvad, den får du lige her. Nu skal du se her, du. Nå, det er jo en sport, den her. Nå. Ja, der er, så ligger der en fodbold i bagrullen, kan jeg se. Nu lige se en gang. Og elastikken, den ligger dobbelt turbo, du, mand. Ved du hvad, skal du ikke også lige have en læderstue i? Jeg har lige købt møbler. Ja, det har du da i allerhøjeste grad, du. Så tænker jeg på nogle andre sutter. Hvordan kan det på? Sutter? Ja, dem får du lige fire af der på de der fine egerfølger der. Og så løft røven lidt. Hvordan kan det også? Løftet røven? Ja, bare lige sådan to stive bag i der. Det sagde hun også i går, mand. Nå, det får du også i, du. Ved du hvad, jeg fik en idé, der gik rundt om. Ved du hvad, hvis vi lige rykker toppen af og sætter en filthat på, det vil være alle tider. Nej, ikke toppen. Nå, det ordner vi lige. Ved du hvad, bare sæt dig ind, du, så smider vi lige op på fejebladet. Fejebladet? Hey, du. Ved du hvad, hvordan man fordobler brugvognsværdien på en Skoda? Nej, den der kan jeg ikke lige huske. Man fylder den bare helt op med benzin. Nå, nu kan jeg godt huske den, ja.